velkommen til Drengene fra VSE. I dag skal vi igennem et rigtig spændende program. Vi skal blandt andet forbi Bob og Ebbe og Olav Madsen. Og vi har også en del nye indslag. Vi har blandt andet de gale opfindere og køkkenet. Og til sidst, men ikke mindst, min brevkasse. Og vi går direkte over til Olav Madsen. Sammen med vores musikalske talent, Olav Madsen. Det er mig! Det er mig! Og Olav, jeg kan se, at du har noget sommertøj på i dag. Det er mig! Stråhat og det hele. Hvorfor har du det? Det er fordi, jeg har været på Hawaii. Nå, det er jo ikke Hawaii, det handler om. Det handler om musikken. Hvad vil du spille? Jeg tror, jeg gerne vil spille. Jeg bor til leje på Hawaii. Jeg håber, jeg bor til leje. Jeg tager på Hawaii, for jeg lige har været på Hawaii. Ja, jeg håber, det går bedre end sidste gang. Ja. Jeg spillede midt om natten. Vi får se. 1, 2, 3, 4. Bor til leje på Hawaii. En restaurant med dyrereje. Og min kone, hun er så genial. Hvorfor stopper du? Det lyder jo lige så godt. Spiller du videre? Ja, jeg spiller bare videre. Men jeg har det lidt dårligt, så jeg kan ikke lige spille endnu her. Nå, har du glemt det? Ja. Eller er det fordi, du har det dårligt? Ja, jeg har det meget dårligt, så jeg er nødt til at gå hjem nu. Hej! Vi kommer tilbage senere til Olav Madsen og ser, om han kan gøre det bedre. Ja, fordi det lyder meget godt. Olav Madsen skubber vist hver gang, men nu går vi over til Ebbe. Og her er jeg så med hele Danmarks fodboldekspert, Ebbe. FCK! FCK? Det er simpelthen den nye klub. Ja, det fandme det er. De ligger jo også nummer 1. Ja, det er godt set. Hvem er så den bedste for FCK? Ja, for tiden, der synes jeg faktisk, det er Wieland. Wieland, han har været skadet i rigtig lang tid, og så bliver han skadet igen. Men nu er du lige pludselig FCK-fan. Hvad så tæller de røde-hvide striber sig for? De tæller fandme ikke for noget mere. De spiller lort. Lige frem. Det er det nummer 2, så er de gode nok, eller hvad? Nej, jeg har aldrig kunnet lide dem. Der var bare engang røde og hvide trøjer heroppe. Nu er der bare FCK-tøj. Jeg kan jo ikke gøre for, hvad min mor køber til mig, vel? Du har ikke ønsket dig det. Nej. Det er godt, Ebbe. Hvem vinder så Superligaen? Det gør FCK. For helvede. Hvem rykker ned? OB. OB, og hvem mere? Horsens. Hvem håber du der? Jeg hader Horsens. Det er helt vildt. De er fucking bitches, mand. Jeg troede, du havde det. Brøndby. Også dem. Ej, jeg gør det i Brøndby. I dejlige. I det rivaler. Det er jeg ikke. Har du en kæreste? Nej. Nå. Jeg er ingen, der gider af mig. Jeg kaster kun øl på stadion. Det tiltrækker i hvert fald ikke damer. Kan du ikke sige i hvert fald? Ej, det kan man nok ikke lige frem sige, det gør, Ebbe. Det er godt. Prøv på med det hele. Vi ses, gamle dreng. Nu tak. Og prøv på med FCK. FCK! FCK! Og nu går vi over til noget, der ikke handler helt så meget om fodbold. Vi går nemlig over til de 2 gale opfindere. Goddag, og velkommen til de gale opfindere. Her er min makker. Vi er de gale opfinder. Og i dag, her skal vi have et Pepsi Max til at bruge over. Og med det skal vi først ryste. Det kan du få æren af. Ja, det bliver godt der. Og sådan. Ja, så prøver du. Ja.
Ja, selvfølgelig. Kom. Køjen er klar nu, hva'? Køj! Ja, moren er klar nu. Så er fandme også. Alle! For helvede! Den bruger over næsten. Ved du, hvad jeg skal gøre? Jeg tror altså, man skal åbne den, og sådan åbne trappen. Kan jeg prøve det? Vi stiller lige på jorden her. Skal jeg prøve? Er I klar, sammen? Det er gamle fejl, det her, for helvede. Ja! For helvede! Ja! Vi ses! Opfinderne opfinder vist altid noget genialt. Men nu skal vi over til Bob the Style of Rock. Goddag og velkommen til Bob the Style of Rock. Yeah! Og Bob, jeg kan se, at du har taget en ven med i dag. Ven? Ja, han er vel din ven. Og hvad hedder din ven? Det skulle da Bøsse Martin. Ikke også? Jeg hedder Bøsse Martin, ikke? Hallo? Nå, hvad er I? Kan du se det her? Nå, Det lavede han til mig i går. de er kærester. Ikke også? Vi er bøsser. Okay. Hvornår fandt I to sammen? I går på blind date. Var det blind date? Ja, for helvede blind date, doktor. På Jensens Børfos. Jensens Bøfhus. Blind date på Jensens Bøfhus. Ja, for helvede. Det er Blind date, det må jeg sige. Var det først? Var det først? Jensens bøfhus, du. Kanonerne her, de har aldrig skulle op. For helvede, Martin. Ja, det er godt, mand. Ja. Nå. Var det første gang i går, I mødtes? Ja. Ja. Der er ikke. I er nogle værre turtelduer, I to. Det siger jeg. Du skal kraftedeme ikke røre med min kæreste, du. Tjekket igen på min kæreste. Hvad fanden er det, du laver, hva'? Vil du have test? Kamera. Slip for, mand. Undskyld. Hvor han er bare så tiltrængende. Ja, for helvede. Må du nok sige. Det er godt, Martin. Skal vi sidde nu? Ja, vi skal fandme afsted nu. Vi skal ind til bedstemor og give det. Ja, godt så. Ja, det bliver altid godt, når Bob the Style of Rock er her. Vi ses i næste uge. Ja, Bob, ham kan man nogle gange blive helt skræmt af, men nu skal vi over til noget, vi nok ikke ligefrem bliver skræmt af. Vi skal over til køkkenet. Goddag og velkommen til køkkenet. I dag skal jeg lave Danmarks nationalret, og det bliver bare mega spændende. Til at starte med skal vi bruge hovedingrediensen gyl leverpostej, leverpostej med bacon. Så skal vi remoulade, 50% mindre fedt, står der. Så skal vi bruge ristet løg. Når man skal lave en god gammeldags leverpostejsmad med remoulade og ristet løg, så åbner man pakken med baconpostej. Hælder. Og jeg havde det helt glemt. Hovedingrediensen lurpak. Når først der kommer smør med ind over, kan det kun blive godt. Alle danskere elsker smør. Alt smør. Smør i grillen, smør i kartoflerne, smør på hamburger, smør på leverpostej og det hele. Nogle putter det også oven på havregryn. Smør 40. Så er den smørmad vist god. Så tager vi leverpostejen. God klats. Drejer rundt oven i vores smørbisken, som de kalder det. Så lige lidt mere her. Sådan. Det bliver en virkelig god postej. Så man må ikke glemme remouladen. Den er meget, meget vigtig.
Sådan. Rigtig god gammel og ristet løg, for ikke at glemme det. Sådan. Er det fint, og så skal vi nok lige have prikken og punktum. Bum og bum. Så siger vi Danmarks nationalret. Farvel, og vi ses i næste uge. Det var måske ikke lige noget, der vi lavede til et bryllup, men klassisk og dansk, det var det i hvert fald. Nu skal vi over til Olav Madsen for at se, om han kan gøre det bedre end sidst. Ja, og så er vi her igen ved Olav Madsen. Og Olav, du var i gang med at spille Jeg bor til leje på Hawaii. Det er fordi, at Hawaii, det er der, hvor jeg lige var på, så det er derfor, jeg gjorde det. Ja. Og sangen Hawaii, jeg bor til leje på Hawaii. Er du blevet bedre nu? Ja. Vil du så spille det nu? Ja, det vil jeg gerne. Okay, vi er også prøve igen. 1, 2, 3. Jeg bor til leje på Hawaii, hvor stranden gyldne reje. Jeg bor til leje på restaurant med gyldne reje. Spil du videre. Det var også der, du kom til sidste gang. Spil videre. På restaurant med gyldne reje. Restaurant med gyldne reje. Gyldne Det har vi hørt. reje, gyldne Hvad kommer så bagefter? reje, gyldne reje. Jeg tror, det er nok for Olav Madsen. Vi ses i næste uge. Endnu en gang må man bare sige, at han skuffer altid. Restaurant Den Gyldne Reje. Olav har vist en af de dårlige dage, men nu skal vi over til min brevkasse. Goddag og velkommen til min brevkasse. Det er her, I har mulighed for at skrive ind til os på Drengene fra Visse. Men Emil, han har skrevet ind og spurgt mig og de andre drenge her fra Visse om, hvad vores venner synes om Drengene fra Visse. Og hvad vores venner synes, det er ikke altid, vi ved det. Så jeg har sendt en ud for at finde ud af det. Og her står jeg ved Idas dør, og nu vil jeg banke på. Hej Ida. Hej. Har du set Drengene fra Visse? Ja. Og det er en af jeres gode venner, ikke også? Ja. Og så vil jeg bare spørge, hvad synes du om dem? Og til Drengene fra Visse? Ja, Ja. Det synes jeg godt om. gør du det? Det var godt. Ja. Fordi vi er ved at lave en brevkasse derhjemme nu. Ja. Det er super. Vi ses, Ida. Det var godt, Ida. Vi ses. Hej hej. Vi ses igen i morgen, ikke også, skatter? Hej hej. Og tak til Ida, fordi hun gad være med i denne udsendelse. Hun er en af vores bedste venner. Vi ses i næste uge. Det var alt for den gang. Vi ses i næste uge.